velkommen til. Så er det store studenterdag igen. Vi har ikke private gæster, men Agnes kommer med vognen i dag. De er her kl. 11.31, hvis der var nogen, der skulle vide det. Så vi regner med at få huset fyldt af folk, der gerne vil sige tillykke til hende. Og Agnes deler sit stop med en pige, som bor langt væk, så derfor kører de ikke den vej ned. Så de er her hos os også. De lå desværre regn i dag. Så vi tænker på, at vi er nødt til at tømme cykelskuret og stille bordene op dernede, fordi vi skal jo have noget at stille frem til, de kommer, men det har regnet hele natten. Nu har det været så fint alle de andre dage, så det er jo mega irriterende. Altså. Men nu er det nu. Vi har festet en hel uge, og vi er slidte. Vi er trætte. De små piger har sidste skoledag. Så Claus er lige over med dem, og så begynder vi ellers at pynte op til Hawaii-fest. Og så er de her jo. Jeg tror, det er 14 minutter, så skal de videre igen. Så men velkommen til, og her kommer lidt hygge fra Agnes studenteruge her. Så er vi ved at gøre klar til, at Agnes kommer hjem fra gymnasiet som student. Det bliver vildt. Hun er lige sendt ud af døren. Hej. Hov, så ligesom jeg starter her, så falder alt pynten ned her. Men vi er i gang med de sidste forberedelser til Agnes studenterfest her. Vi skal have en lækker frokost med en masse skaldyr. Og jeg står her med lime og citron, der er pakket ind i sådan noget fint stof her, sådan så man ikke får kernerne med. Så skal vi bare fylde noget is på. Så kommer der hummer og østers. Kaviar. Det er sådan. Ja. Nå, du skal op og have tøj på. Kom nu, skat. Ja, men jeg vil lige sige noget til dig. Så kan vi købe to kager. Se, den ene her, den ligner sådan en studenterhue. Og så har vi sådan et fint skilt her, hvor der står, jeg er så stolt af dig. Så, det er flot. Hvad så, guys? Vi er klar. Fuck, hvor ser I godt ud, mand. Og vi har pyntet den her vogn, og ej, det er simpelthen så godt. Vi er klar. Så er vi på vej. Og vi er packed, vil jeg sige. Udenbart. Røde løber, champagne. Det bliver godt. Kan du passe den lige her? Ja, det tror jeg godt, hun kan. Har hun prøvet den? Har hun gerne prøvet den inden? Nej, det må man ikke. Tillykke, søde skat. Så har vi fået sat alle hendes blomster i vaser her. Så er der sommerhygge. Så gav vi den til far. I må rykke stolen lidt frem, Gizzi. Ja. Så altså, er det her næst? Jeg tror, der er vist nok. Der vi skal åbne. Ej, hvor er den fin. Hvem har lavet den? Er det ikke hende, din veninde? Ej, hvor er en sød mand. Det er hendes mor. Ej, hvor er en fin. Ej, hvor er den sød. Nå. Hvad bliver det, skal åbne først? Den med hende. Den er flad. Okay. Det vil vi jo også ikke have. Ja, det er den. Jeg vil ikke høre, om vi skal bygge eller andet. Nej, det er lige bare. Det der, det er vildt fedt. Det er sådan noget, klatre noget højt oppe, går så. Det er vildt fedt. Så det elsker jeg. Har du prøvet det? Nej, ikke det, men jeg har været i det sådan noget der Camp Adventure nogle gange, og det er vildt sjovt. Og du har også gjort det på cruise?
Fuck, der var syg. Kan du ikke hente den lille par? Jeg troede, der skulle være udfordring, at jeg har fået en fodboldtrøje. Har det ikke noget lille par? Har ikke den lille grønne? Det var dem. Ej, hvor fedt. Det var lige dem. Det var lige der, jeg ønskede mig. Ja, det er virkelig lækkert, ikke? Kommer jeg hernede her. Det er sjovt. Så stod vi her og var til fest i går. Og se, så kommer jeg lige ned i haven, og så er den der sprunget ud. Ej, hvor er det sjovt. Og se morgenfruer. Det er altså i det hele taget en lille smule hyggeligt at gå herned om morgenen, ikke også, Vera? Er der? Ja, efter, ja. Nå, musling. Vi skal afsted. Den lille køkkenhave. Ja. Prøv at se, der kommer en af de der valmuepeoner. Den var også. Når man skal sige ærter. Ærter. Lige præcis. Det er en god køkkenhave, vi har her. Har vi sat bord op. Vi har drenge her, og prøv lige at se der. Så er der bare lækkerier. Skal der bare is på, så kører det. Det ser sgu godt ud. Og her, der er pynt. Vi ses på toget! Prøv at se her. Hanne, hun har skrevet hallo her. Ja. Har du min cykelnegle? Perfekt. Der er røde læber. Ja. Og vi har fået ryddet op i ballongerne her. Og der går partiet. Ja. Ja. Ej, hvor er det sjovt. Ja, det er fedt, det kommer måske lidt rundt. Det er så fedt. Så er vi her, Hanne. Vi er klar. Og 14 mennesker, vi er her. Og hele tøjet bliver fyldt. Tænk bedst, altså. Du skal puste mere, Vera. Yeah.
at smøre de sidste boller ud ind i køkkenet. Ja. Vi er klar, vi er på. Og vi er Hawaii. Det er vi nemlig. Det er simpelthen så godt. Er det sjovt, at hun er sådan de andre? Oh my god, det er bare på en nærmere måde.